Bergvald Ige Nielsen. Nej. Gie Reik. Det var ikke det, du sms'ede. Det skal vi have. Men det er fint nok. Vil du det? Ja, det vil jeg gerne. Vil du love at være en retfærdig og omsorgsfuld ægtemand? Ja. Godt. Der tilfører nu lige læse dig, Jeanette Bergvald Ige Reik. Vil du bekræfte dit ægteskab med Claes Ige Reik Nielsen? Ja. Vil du love at være en retfærdig og omsorgsfuld ægtemand? Ja. I har nu bekræftet jeres ægteskab over for alle jeres venner, og I kan nu kalde jer for mand og kone. Så er det jo sådan, at Jeanette og Slurvrøvel Claes har besluttet sig for, at Jeanette skal have en vielsesring. Ringen vil Jeanette få af Claes på en helt speciel måde. Som I kan se, så står der jo 3 meget flotte og nylige unge mænd her. De er alle sammen followere, og ringen den vil så har allerede vandret fra lillebroren og op til Kasper, som så vil give Claes ringen. Du må også gerne sætte det på. Er du sikker? Så må du godt kysse din kone. Det må vi andre også lidt. Og mens vi står her og ser så smukke og lykkelige ud, så synes jeg, at vi lige skal have Claes' mor Doris og Jeanettes farmor Kent og Marianne op, som vi lige kunne tage et par billeder af jeres forældre sammen med jer.